Popduoen City Boys var taget til et møde med Pandoras Smykker forud for deres første koncert i Falconer-salen. Hej dreng, velkommen til Pandoras Smykker. Som I nok læste i min e-mail, så vil vi rigtig gerne sponsorere jer her til næste koncert. Og vi smider bare nogle smykker på jer, og så optræder I bare med dem til jeres koncert. Nej. Selvfølgelig er det gratis, og I får noget ekstra med os. Altså. I får, hvad I vil. Ja, det kan vi måske godt finde ud af. Hvad, lige nu, eller hvad? Jeg har en pose her. Ja, okay, så ja, I får den her, så går I bare crazy med den der, dreng. Ja. Hold da op. Nå, ja, har vi sådan en aftale med de smykker der, eller hvad? Ej, jamen det er jamen, jeg ved ikke lige, om jeg har ikke mere, dreng. Jeg har ikke mere. Sæt! Sæt kryds i kalenderen, City-fans. Anton og Thor gjorde nemlig snart deres første fulde koncert i Falconer-salen i København.